Det er synd for isbjørnen. Mere? Den kan ikke finde noget mad. Isbjørnen kan ikke finde noget mad. At det er sådan synd for den. Sådan på en måde. Der lå også meget skrald rundt omkring. At det er vildt underligt. Der kommer bare sådan en isbjørn gående. At det er rigtig synd for den. Hvorfor er det synd for den? Fordi den bare går og leder efter mad. I Grønland, Island, Nordpolen. I Island. Altså iskoldsted. På Grønland? Eller? Ja, i Grønland. Fordi den er sluppet ud fra solen. For zoologisk have? Ja. Fordi der ikke er nok mad. Fordi den er sluppet ud af zoologisk have. Fordi at den leder efter mad, og der står også Island på et skilt. Noget med, at I skal passe på naturen. Er der nogle gange, der siger det til jer? Ved I, hvorfor I skal det? Ja. Hvorfor det? Så verden ikke går under. Nej. Ja. Ved I, hvorfor man skal passe på naturen? Ja. Det er fordi, at hvis man sætter sådan for eksempel muslibar skrald ned i vandet, så forurener det vandet. Ja. Hvorfor tror I, vi skal passe på naturen? Fordi at så kan det tage rigtig, rigtig lang tid for naturen at få suget eller få det, man smider væk. Nej. Hørt ordet. Jeg har aldrig hørt ordet global opvarmning. Nej. Det har jeg aldrig hørt. Nej. Jeg kører bil. Nogle gange cykler, nogle gange bil. Nogle gange cykler, nogle gange biler, nogle gange går. Alle sådan ting. Jeg cykler normalt til skole, men så når jeg har glemt min cykel, så bliver jeg lige kørt op til der plads ved tunnelen, og så går jeg selv derfra. Går du til skole? Det er lidt forskelligt. Cykler, går og bil. Jeg gør nogle begge. Jeg kører bil eller cykler. Jeg kører bil eller går eller cykler. Gør det ikke altid, men nogle gange gør jeg. Det plejer vi altid, når vi skal gå. Husker I så at gøre det? Ja. Ved I, hvorfor man skal slukke lyset? Nej. Eller man bruger i hvert fald strøm. Ja. Hvorfor, Jeg husker det selv, hvorfor tror jeg, det er vigtigt, at man slukker lyset, når man ikke er i? fordi at Så bruger man strøm. Og man bruger og man penge på bruger det. sådan noget el noget, og det koster penge. The earth is calling out. I wanna learn what it's all about, but everything I read's global warming, going green. I don't know what all this means, but